Jeg tror, hvis jeg har set det rigtigt, så bliver han lidt bange for sit eget spejlbillede, da den sprang ind i dobbeltspring, og så han sig selv der. Jamen ærgerligt, men det trækker jeg fra. Teknik 8,0. Redelighed 8,5. Kapacitet 8,5. Vi vil gerne se næste rytter på banen, som er Laura T. Sørensen på Heingårdens Rock'n'Roll. Start nummer 4, Mathias Kloster på Magnus. Bedes holde sig klar. Bø opnåede samlet resultat efter et fradrag på 3,0, hvor der var et stop og 2 fejl på tid. Et samlet resultat på 5,33. Heinsgaards Rock'n'Roll. Laura, hvis du bare har fortsat de sidste 3 forhindringer, så lidt flydende, det bliver en lille smule stærkt til sidst, men okay, du skulle bare have reddet lidt videre til tyskerne der, og så fik du også en bedre afstand til det sidste, men det var en pony også skal. En pony skal komme ud af en situation, der ikke er helt 100% heldig, men alligevel en rigtig, rigtig god pony. Teknik 9,0. Redelighed 8,0. Kapacitet 8,5. Og vi vil gerne se den sidste rytter på banen, som er Mathias Kloster på Magnus.